For mig der er laksefiskeri noget helt specielt. Laksefiskeri det er noget fiskeri, der aldrig skuffer mig, fordi jeg har ikke nogen forventninger til det. For mig der er nydelsen i laksefiskeri, det er nogle gode kast, noget lækkert grej, og så fisk så intens, at man kommer i sådan en trance-mode faktisk. Og når det sker, så er det faktisk også der, man fanger fisk. Og laksefiskeri, det er et frustrerende fiskeri. Det kan være utroligt psykisk krævende. Og så når det lykkes, så kan man sidde og snakke med sig selv om, hvad gjorde du egentlig? Og opleve egentlig, hvor simpelt det var. Og det er vildt fascinerende. Der findes så mange andre fiskeformer i verden, hvor man helt sikkert fanger flere fisk, og hvor der er mere action. Men alligevel så falder man tilbage på det her laksefiskeri gang på gang. Og det er fordi, at glæden, når det lykkes, er ubeskriveligt. Og faktisk, jo sværere man gør det for sig selv, jo større er glæden. Laksefiskeri, det har den anderledes faktorer end så meget andet fiskeri. For eksempel, når jeg fisker på kysten, hvis jeg har uheldigvis haft et par ture, hvor jeg ikke har fanget noget, så mister jeg ligesom lysten til at komme afsted på kysten igen. Så skal der lige gå lidt tid. Men laksefiskeri, det har faktisk lige omvendt reaktion på mig, eller tænding af min fiskelyst. Hvis jeg har fanget en laks, så kan jeg godt blive sådan meget afslappet, og så gider jeg ikke rigtig fisk mere. Men hvis jeg har været afsted nogle dage og ikke fanget noget, så fylder laksefiskeriet mere og mere i mine tanker af en eller anden mærkelig grund. Nærmest fordi det er sådan et spil, et psykologisk spil, hvor jeg kæmper imod mig selv, at jo sværere det er, jo mere vil jeg gerne, at det lykkes. Og det er det fede ved laksefiskeri, det er, fordi det bliver aldrig nemt. Nogle dage virker det nemt, og nogle perioder virker det nemt, men set over tid, så er laksefiskeri noget, man skal kæmpe for, og det synes jeg, der er fedt. Og den dag, man ikke skal kæmpe for det, så vil jeg til at fiske noget andet. Laksefiskeri, det er også en lang proces, især når man er fluefisker. Det starter egentlig hele vinteren igennem, at vi binder fluer, og vi har været nogle steder i nogle forskellige forhold og fået nogle nye idéer til nogle fluer. Og et eller andet sted, så ved vi godt, at det betyder egentlig ikke så meget, og hvilke flue det er og så videre. Men det er den tro og det arbejde, det der latente lyst til at fiske, vi bygger op i løbet af en hel vinter, og vi sidder og binder fluer. Og så kommer vi ud til elven, og det hele, det er ligesom om vi har fisket der allerede, da vi var hjemme. Nu sidder vi oppe i Norge, og i et halvt år har jeg gået og tænkt på den dag her, hvor jeg sidder her, forberedt mig mentalt på forskellige udfordringer, forskellige vandstande og vind og vejr. Og det er bare det, der er så fedt ved fiskeriet. Jeg har allerede bestemt, hvor jeg gerne vil fiske, og hvor jeg vil lægge min hovedindsats og så videre hjemmefra. Og det er simpelthen med til at bygge hele det der spil op omkring laksefiskeriet. At går det hen og lykkes, så er det ligesom om det er fuldendt. Det er det i hvert fald for mig. Men hvis jeg bare gik ned til tilfældigt sted og tog et par kast og fangede en fisk, det vil ikke betyde noget som helst for mig. Jeg vil selvfølgelig være glad for fisken, men det er ikke en, jeg vil huske på ret længe. Men den der under det scenarie med det lave vand og det klare sol og så videre, den der lille gule flue, jeg har vundet i vinter, lige fisket på den og den vinkel, og så fisken den tager, det er ubeskriveligt fedt. Det findes ikke i nogen andre sportsgrene, tror jeg. Og det er derfor, jeg fisker laks.